Hej Pia, jeg har fået lov til at prøve at teste nogle Nivea-produkter. Nivea, det er noget, som jeg altid har haft i skabet, mest i form af en creme til kroppen. Men jeg har også altid brugt den her, Body Shower Cream, som jeg også har fået sendt med, så det er jo bare bonus, når man får den på den. Den er jeg stor fan af, og jeg synes, den er nemlig ikke for skarp i duften, og ikke for... Ja, jeg synes, nogle de godt have sådan en meget parfumeret duft, og det synes jeg ikke, den har en meget stille og rolig duft, og jeg synes, den gør min hund i hvert fald rigtig, rigtig god. Jeg tænker, jeg vil prøve at gøre det på den her måde, hvor jeg sådan viser det til jer i en video, fordi nogle gange så kan det godt blive en meget, meget langt indlæg, hvis der man skal skrive det hele og fortælle om, hvor mange produkter nu er. Jeg har 6 produkter her, som jeg har prøvet. Der er nogle af dem, som er til, der er 3 af dem, der er blevet brugt til, når jeg er i bad, og 3 af dem, som er sådan til kroppen in general. Den første, jeg gerne vil vise jer, det er faktisk også en creme, jeg altid har, og altid er i min taske, og det er deres handcreme Anti-Age. Nu er det ikke fordi, at jeg er ved at være gammel, bare ved at 25, at jeg har en Anti-Age, men det er fordi, jeg kan godt lide duften, og min hud er lidt sart, og jeg har meget tør hud. Og der synes jeg faktisk, at den fungerer rigtig, rigtig godt, og det den siger, at den er så dry skin, det fungerer faktisk rigtig godt for mig. Og så kan jeg godt lide, at der er UV-filter i. Det synes jeg er rart at vide. Noget, der altid er i kontakt med solen, det er også rigtig beskyttet, også selvom det er vinter og sådan noget. Det samme, når jeg putter creme i hovedet, så er jeg også altid for at have en creme, der har UV-beskyttende stråler, altså der har UV-beskyttende lag i sig, så min hud den ikke bliver udsat for solen hele tiden. Derudover så har jeg prøvet en body lotion, sådan en firming body lotion, og nu har jeg kun brugt den i lidt over en uge. Og egentlig så står der, at man skulle kunne se resultatet inden for 2 uger. Altså jeg har aldrig rigtig troet det, at man tager et produkt, og så får man firmer skin. Men jeg kan sige noget positivt om den, og det er, at jeg rent faktisk kunne se den her. Og det er, at jeg rent faktisk synes, at den er vildt lækker at smøre på. Og den er også mild i duft. Og det kan jeg godt lide. Jeg er ikke så vild med de parfumerede. Og så efterlader den bare huden dejlig blød. Og der er nogle cremer, jeg ved ikke, men jeg synes, de tager lang tid, for det tager ind i huden. Og det synes jeg ikke, den her den gør. Det kan jeg godt lide. Til sidst så er der sådan en gelcreme, som er mod appelsinhud. Der må jeg nok sige, at der er måske ikke den bedste til at fortælle om, fordi jeg har ikke noget appelsinhud. Det kan jeg måske kun synes er godt. Men det der med, at det skal virke inden fra 3 uger, det aner jeg simpelthen ikke, fordi jeg har ikke noget, hvorpå jeg kan prøve det. Men jeg må nok sige, det samme som med den body lotion, firming body lotion, at jeg ved ikke helt, om det er noget, der er rigtigt på sin vis, hvad der så galt med at have lidt appelsinhud, eller man ikke har super stram hud, eller et eller andet. Så hvis du har det, jamen, så synes jeg, at du skal prøve den. Den er hjemmetydeligt, så ser den sådan her ud. Fordi det kunne jo godt være, at det virkede. Der er jo nogle ting, der virker lidt ligesom vanish. Så kommer vi over til dem, jeg har brugt, når jeg har været i bad. Og der har jeg en, som jeg igen, der er også et Nivea-produkt, jeg altid bruger. Det er den her shower cream. Ja, der er der at sige om den. Den er jeg brugt i, det tror jeg ligesom jeg flyttede hjemmefra, der var det den, jeg begyndte at købe. Så det er godt 7 år. Jeg synes bare, at den er vildt lækker, og jeg synes, at den, igen, så når jeg ikke er så glad for det, hvor det er vildt parfumeret, der synes jeg, at den er rigtig, rigtig god, og den er blød, og den er rar, og med duft, og man ikke for meget, og ja, den er jeg rigtig favorit, en stor favorit af. Så det er helt sikkert en af dem. Derudover så har jeg prøvet noget, det er noget, jeg aldrig har hørt om før, men det er en skin conditioner, og jeg var sådan lidt, okay, hvornår skal jeg bruge den? Men så var det, at jeg bagefter lagde mærke til, at der lige hernede, der står der, use after shower gel. Nå, okay, så ved jeg da godt, at jeg skal bruge den. Så den har jeg brugt, når jeg har skubbet helt den af, og har puttet min shower cream på, og gel. Og så har jeg simpelthen prøvet den her, jeg har den i 2 forskellige versioner. Jeg har en her med coco,
jeg viste lige før, og så har jeg også en her med honey. Af de her to, der er min favorit den her med honey. Og det er fordi, at jeg synes faktisk, den dufter bedst. Og jeg ved ikke, det kan også bare være, at det er mig, men jeg har det som om, det der med kakao, det er som om, det er noget, jeg kun vil spise. Og der er ikke forskel på dem i forhold til, at den ene er til tør hud, og den ene er til noget andet. De er begge to til normal tør hud, eller normalt til tør hud. Så det er en, alle kan bruge, og det er en, som jeg er sikker på, at alle vil blive glade af. Den giver noget andet end en shower cream og noget gel. Altså det er lidt mærkeligt. Altså normalt så conditioner det noget, jeg bruger til mit hår. Og ligesom mit hår, det bliver dejligt blødt, når jeg har brugt en conditioner. Så synes jeg faktisk, at det samme gør sig gældende for min hud. Om man kan bruge den uden at skulle bruge creme bagefter, det tror jeg ikke, fordi jeg har stadig brugt den her bagefter, når jeg har været i bad. Så det vil jeg faktisk foreslå stadigvæk at gøre, men jeg synes, at der er forskel, fordi jeg har på mine arme, der plejer jeg at have sådan nogle, min familie, som jeg så beriget med, at vi kvinder, vi har nogle knopper på armene her, og det er faktisk forsvundet, efter jeg begyndte at bruge den her skin conditioner og den her body lotion. Så det er et kæmpe plus for mig. Det har rent faktisk bevirket, at min meget tørre arme her på øverstoppet, det er væk. Så igen, det synes jeg, man skal give et forsøg. Jeg har i hvert fald blevet rigtig, rigtig glad for det, og jeg kommer også til at bruge det fremover. Uden tvivl. Men det var en lille review på Niveas produkter her. Og jeg kan kun foreslå at gå ind på Niveas hjemmeside, og også at læse lidt mere om de her produkter, som jeg har vist frem. Men også gå ud og prøve dem, fordi man kan ikke bruge Nivea. Jeg ved i hvert fald, at min mor, min mor og min farmor og mine oldemødre, de har haft alt, altså de har altid haft Nivea. Jeg tror også måske, det er derfor, jeg har fået en kærlighed, men der er også noget bag det, som Nivea de laver. De laver rent faktisk nogle gode produkter, og nogle produkter, som jeg altid kommer til at holde fast i, tror jeg. Specielt dem, jeg har brugt i lang tid, som shower cream her, og som den her håndcreme. Det kommer bare til at være noget, jeg altid har herhjemme. Og noget andet, jeg nu kommer til at have herhjemme, det er så den her skin conditioner. Den er jeg virkelig stor fan af. Ellers, så ses vi bare derude på bloggen. Hej!